Projektet Have til Maver består i, at børnene kommer ned i haverne og får viden omkring, hvor deres grøntsager kommer fra. At det ikke bare er noget, man plukker i køleskabet. Vi startede med, at vi skulle have jorden, og så skulle vi plante alle mulige frø i høje og lave haver. Nu begynder vi at hive lidt op og så spise dem og sådan noget. Så tager man nogle ting med herfra og ned i udkøkkenet, og så laver man noget dernede, som for eksempel noget brød med noget dip i eller sådan noget. Og jeg håber, det smager meget godt. Man kan få dem til at spise alt. Det er rigtig godt. Det, som jeg som dansker kan se fordelen i, det er det sociale omkring dem. Ikke? Hvor vi i stedet for, de bare sidder der ved siden af hinanden og skal lære på deres stol ved deres bord. Så her der kommer du ud og lærer hinanden at kende på andre måder. Jeg kan mærke, at de har en ejerfornemmelse. De passer på deres haver. De har nede efter skoletid og går og nusser og høster lidt gulerødder en gang imellem. Jamen, så råber de på mig, se hvad jeg har fundet nede i haven! Og de er så pavestolte. I supermarkedet, så kan det godt være ret dyrt nogle gange. Her er det bare gratis. Det man høster, det er meget mere som frisk. Og det smager det også meget bedre. Nogle af de børn, vi måske ikke ser er særlig stærke i det faglige forum, hernede lige pludselig kan blomstre og komme op. Og de andre børn ser også til kvaliteter, ikke? Når sæsonen den er slut her, så går vi i gang med nogle vinterhaver. Og det er som sådan ikke haverne, vi arbejder med, men så er det området i stedet for. Her nu til november, der skal vi lave Halloween. Så der er en masse børn, der kommer ned og skal lave græskarsuppe. Til jul, så laver vi juledekorationer af ting, der er i området. Så det bliver rigtig, rigtig godt. Det kommer ikke til at stå stille hernede. Hernede i haverne lærer vi ret meget om, hvordan man høster og sover og sådan noget. Jeg synes, vi har lært, hvordan man skal passe en have. Jeg har lært mange forskellige slags planter og hvad man kan spise og sådan noget. Det er noget meget sjovt.